Vi er stadigvæk i gang med produkt inden for de 4 parametre. Og inden for produkt, der er der en handelsbevægelse, som hedder sortiment, og det vil jeg prøve i det efterfølgende at gøre rede for. Når man kigger på sortiment, så karakteriserer man det for enten at være smalt kontra bredt, eller fladt kontra dybt. Og nu kommer jeg med nogle eksempler. Hvis sortimentet det er smalt eller bredt, så taler man om graden af varegrupper, som en butik har. Har man mange varegrupper, så er det bredt. Har man få varegrupper, så er det smalt. Det kunne fx være inden for dagligvarehandlen. Der er der nogle dagligvarebutikker, som har alle de basis fødevarer, som mælk og øl og vand og vin og brød og grøntsager. Og de har også nogle rengangsartikler og hygiejneprodukter og wc-papir og sådan ting. Det kunne fx være Netto, der ligger i den ende. De har et smalt sortiment. Så er der nogle butikker, som tilfører noget ekstra. For eksempel, de har en tekstilafdeling, hvor de har tøj og sko og lingeri og bælter og tasker. Det kan også være, de har elektronik, kamera, tv, navigationssystemer og så fremdeles. De har også en isenkravafdeling, hvor de har skåle og foodprocessorer og køkkenmaskiner og knive. Ligeledes har de en boligafdeling, hvor de har noget boligkunst, noget borde og noget stol og sofaer. Det vil være Bilka. I det her tilfælde så Bilka, de har det brede sortiment, fordi de har mange varegrupper, og Netto, de har det smalle sortiment, fordi de har få varegrupper. Kigger man på den dimension, der hedder fladt kontra dybt, så kigger man på antal varianter inden for varegruppen. Og igen, hvis vi tager udgangspunkt i Netto, og vi tager udgangspunkt i det eksempel, den variant, der hedder varegruppe, der hedder øl, så vil Netto, de vil have den billige Haribo Pilsner og måske en Tuborg. Hvis man går over og kigger på Bilka sortiment, så vil de også have Tuborg og Haribo Pilsner, plus de vil have alle de forskellige specialøl, som man kan få fra udlandet og måske lokale bryggeri.